Nu bliver det sgu alvor. Alt det andet her, det var hygge. Ja, nu er det voldsomt. Nu bliver det alvor. Ni hurtigt. Ja. Okay. Er du klar? Ja. Er du sikker? Mm-hmm. Nej. Juicebox eller Pepsi Max? Pepsi Max. Perfekt tackling eller perfekt aflevering? Med mest begge. Headset eller AirPods? AirPods. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden. Kolding eller Vejle? Kolding. Clean sheet eller vinde i overtid? Vinde i overtid. 10 jongleringer eller 10 armbøjninger? 10 armbøjninger. Sergio Ramos eller Van Dijk? Van Dijk. Taylor Swift eller Beyoncé? Beyoncé. Der var du ikke i tvivl. Nej. Nej, Taylor Swift, det kan jeg ikke.